Velkommen til Board Business, din AI-partner med sund fornuft og uden hype. Jeg ved, hvordan hverdagen ser ud for ejerledere og direktører. Jeg er selv ejerleder og kender det konstante krav om at få mere ud af sin tid. Det er derfor, AI er mere end blot en teknologi. Det er i dag min personlige assistent og nøglen til større produktivitet. Du får simpelthen bare mere fra hånden, når du mestrer AI. Selvfølgelig bruger vi AI. Vi har netop fået adgang til Copilot på mit arbejde. Den sætning hører jeg tit. Sætningen summerer, hvor AI allerede er, nemlig en naturlig del af vores værktøjskasse. Hvad kan vi bruge AI til i dag, og hvad siger alle de kloge hoveder, AI vil kunne i løbet af 2025? Det går meget stærkt, og AI-hjulene snurrer hurtigt. Er det svært at skelne fakta fra futuristisk fantasi? Hvad er egentlig op, og hvad er ananas i egen juice? Hos Board Business skærer vi igennem støjen. Det er stedet, hvor AI bliver lært, ikke med hype, men med indsigt og erfaring. Jeg er selv gået hele vejen, og jeg tør godt sige, at jeg forstår, hvad AI er og hvad det kan. Mere end 3.000 timers læring og en mini-MBA. Det er mit udgangspunkt for at kalde mig selv for en AI-entusiast med begge ben solidt placeret på jorden. Hos Board Business handler det om at give dig værktøjerne til at få AI til at arbejde for dig. Uden unødvendige buzzwords, men med fokus på reel læring og forståelse. Ville det ikke være skønt at få mere tid i hverdagen? Tjek boardbusiness.dk. Der er masser af gratis e-books, du kan downloade. Start eventuelt med min e-book AIO Jysk, eller giv mig et kald eller skriv en mail. Jeg vil se frem til at høre fra dig. På forhånd tak og på gensyn.